Klar. Helt fra lille af, der kunne jeg godt lide at tale, og jeg kunne godt lide at regne og sådan noget, så det jo tal og numre kan jeg godt lide. 49, 51, 33, inden ved siden til venstre for tallene er der, hvor mange tal, der er brugt i alt i det pågældende spil. Og man kan også her helt ude til venstre, er der en lampe, der hedder 75, og en, der hedder 90. Det, som vi gør, det er, at vi trykker på denne her. Samtidig med, at vi trykker, kommer nummeret frem på computerskærmen heroppe og rundt omkring på de skærme, der sidder rundt om, så folk kan se, hvilket nummer det er. Hvad råber de så nu, hvis man ikke kan råbe ryst posen? Ja, det råber de stadigvæk. Selvom det ikke er en pose, så er det stadigvæk sådan noget med rystposen eller sådan noget. Ja, altså der kan jo komme nogen, hvis man kører for stærkt, så bliver der råbt, har du tøj i gården? Eller tag det roligt, eller skal du tidligt hjem, eller sådan noget, hvis man kører for stærkt. Og så må man så sætte tempoet ned, så det passer til så kunderne kan følge med, men samtidig er der ikke nogen, der må sidde og sige, gab, hvor er det langsomt. Så man skal finde sådan en rytme, så alle kan følge med. Hvad er dit vigtigste værktøj, som Bambo har brugt? Det er den her skærm, vi har foran her. Der er indbygget computer i, og den indeholder op til 90 numre. Så hver gang vi trykker et nummer frem, så står det her på displayet, hvad nummer det er, og det nævner vi, og samtidig kommer det ud på skærmene rundt omkring, så publikum skal se det.